Væk med lort der. Gå væk, mand. Vil du sige hej til kameraet? Hej. Velkommen til Varberg. Velkommen til det svenske. Tak. Vi har taget det gode vejr med. Ja. Det er 28 grader. Fuldt ud. Hej, Søren. Der er sgu blevet pakket ordentligt der. Det må jeg nok sige. Må I se, der kører på baghjul? Sådan. Han er mere legehånden end Benjamin Gran. No. Så er det pivetid, jeg har sagt. I er god til at sætte telt op. Sig hej til kameraet. Nej! Kast begge to på samme tid. Det er fucking sweet. Det giver 8 point. Og så se om. med den, så man kan se, det kører let, og så man lige løfter. Der er et målingsmæssigt, den falder så meget, så du får mindre affyret energi af. Ja, men det kan selvfølgelig også løbe det helt her meget. Det kan han sådan eneste. Ja, og så går han frem. Så skal man skal se på. Skal vi get low? Get low, get low. Det er grillmesteren himself. Nej, jeg tror vi skal lige have den igennem benene. Det bruger man efterfølgende. Der ligger ude i højre side nu, så det er fint nok. Så kører vi venstre. Two hours later. Hvis du lige snitter den ud i enden. Bare lige sige. Kan du så den film? Say close up. Det er lortepind, jeg har fået, mand. Røv skæv på den her. Ej, hvor er det varmt. Nej, de må gå nok. Er du god, Mikkel? Overhovedet ikke. Jeg er bare Brian. Det er helt Brian. Så går bålet sgu derud.
Selv tak. Du kan stå helt derhenne, mand. Ja, tak! Alexander, du er officielt blevet slået. Alexander. Du har bare vindende. Nej, det gør jeg. Jeg giver dig en kæmpe lam. Du skal helt op, og du skal på jer. Så er der brug til bilen, og så lidt der. Tak for det. Ikke? Ja. Lidt briller, så du kan få et ordentligt udsyn. Far og mor, vi holdt jo jul sammen med dem. Nå ja. Hvad var det for en... Julesvar. Claus! Dejlig kodemmer. Claus! Det er kodemmer, det der. Det er kodemmer. Jamen, der er en væk. Ja, Nyvarm, vi glæder os til at se dig i morgen. Du bare smækker grebet i jorden her. Hvad er det? Det er frø! Nå! Det kan ikke komme op. Det er jo lige meget, hvad 4 og 6 point. Så bestemmer du selv, hvad du vil skyde efter. 2, 4, 6. Så har vi en vinder. Så er der lige lidt frisk udsyn og lidt grip. Kan du lægge med det, Simon?